få en tekst fanger, skal det være nerve. Du skal sætte noget på spil. Hvis du skriver hver dag, får du det at skrive ind i dit liv. Jeg kommer selv med mine egne skriveerfaringer. Du får nogle konkrete skriveøvelser, og du får også læseinspiration. Jeg har sat fantastiske Naja Marie Eid i stævne. Det var den eneste måde, rigtig mine forældre kunne underholde os på, når vi sad spærret inde i huset i snestorm. Du skal skrive en A4-side, og her der gælder det om, at du får alle sanser i spil. Nu vil jeg give dig læseinspiration i Naja Marie Eids samlede noveller. Min novelle Spind, som indgår i pandemiantologien Eksterien. Verden har brug for kunst, inderlighed, nærvær og kreativitet. God skrivelyst.